Når du nu har bestemt dig til at gerne vil prøve testene, går du op på undervisningsbanken og går op og henter den udgave af testene, som du gerne vil arbejde med. Der er to muligheder. Enten kører du testene oppe fra undervisningsbankens server, eller også så kopierer du pakken ned og pakker ud på en lokal server og kører derfra. Der er ulemper og fordele ved begge dele. Lad os prøve at kigge på serverdelen. Jeg har hentet serverlinkene ned her. Og dem udpakker jeg. Og nu er jeg klar til at køre de enkelte test, når jeg starter testen. Og har læst vejledningen, klikker jeg på starttest. Eleven bliver nu bedt om at give nogle oplysninger, nemlig deres navn, deres efternavn, deres CPR-nummer, en holdbetegnelse og så hvilken e-mailadresse, som testresultatet skal sendes til. Når man har udfyldt det og klikker på OK, så starter testen op helt normalt og kører. Og når de afslutter, bliver resultatet sendt til den angivne e-mailadresse. Ulempen her er, at hvis man skriver en e-mailadresse, som ikke findes, eller en anden e-mailadresse, ja, så ender resultatet jo bare ude i hyperspace. Den anden ulempe er, at eleverne kan komme til at skrive mange forskellige ting ved klassehold, hvilket gør det en anelse vanskeligere, når jeg skal til at analysere resultatet. Linkene her kan jeg enten sende til eleverne per e-mail, eller jeg kan lægge dem op på et fællesdrev, eller jeg kan lægge dem ind i skolens learning management system, SharePoint eller Fronter, eller hvad man nu måtte bruge. Eller jeg kan bare placere dem i et Word-dokument, eller placere dem på en fælles server, så eleverne bare klikker på dem. Den anden mulighed, altså hvor jeg afvikler lokalt, der henter jeg EUD-testpakken, kopierer den op på et fællesdrev, og når jeg kopierer den op på et fællesdrev, så pakker jeg den ud. Når jeg har pakket den ud, kan jeg åbne den udpegede mappe, og derinde der ligger så link til lokal afviklingen af dansktesten og den tilsvarende serverafvikling af dansktesten. Hvis jeg ikke foretager mig yderligere nu, så opfører den lokale udgave sig præcis det samme som før. Jeg kan gøre det hele en lille smule smartere, og det jeg gør nu kommer til at gælde for alle de lokale afviklede tests. Jeg dobbeltklikker på startindstillinger og åbner filen indstillinger. Jeg åbner den med notesblok. Mellem de to klinger skriver jeg den e-mailadresse, der skal sendes til. Og nede ved holdliste, der kan jeg vælge enten at skrive et eller flere hold. Nu skriver jeg bare et A. Og gemmer. Hvis jeg går tilbage nu i min test, og starter den igen, så ved testen nu, hvor resultatet skal sendes hen. Og holdbetegnelsen er udfyldt, og jeg kan ikke komme til at skrive i feltet. Feltet er låst. Hvis jeg går tilbage her og skriver komma 1b og gemmer. Og prøver at starte den igen.
så kan de nu kun vælge mellem de to hold, som jeg skrev på listen. Der er altså ikke så mange fejlmuligheder ved den her metode.